Oh, hej folkens! Oh, hej folkens! Velkommen til Doggame! Et spil, som I har spurgt faktisk rigtig meget om. Det... Ja, jeg kunne huske, at der var på turnet, der var overrasket mange, der var sådan en sådan... Ej, Doggame igennem, og jeg løb bare rundt med den. Jeg løb bare rundt med... Min storebror, jeg tager min storebror med mig sådan der. Vi er virkelig, virkelig pumpet inder. Ja, virkelig pumpet. Vi har trænet så meget. Vi har trænet så meget, og det er derfor, vi ikke har haft optaget Doggame i så lang tid. Det er fordi, vi simpelthen har pumpet. Hallo? Hallo? Antiklimatisk monster. Hvad laver I dog? Jeg elsker, hvordan intet bare ser rigtigt ud lige nu. Altid er bare forkert. What? Hvad? Jeg græder. Det er det, som er så kaldt ud. Vores krop bare falder. Åh, hvor er det godt. Det her er nærmest med til Broforce, hov. Men det er faktisk bare, det er Dogforce. Det er virkelig Dogforce, det her. Men jeg vil gerne have, at du laver en tegning også, hvordan vi pumpede sig. NEJ! Det kommer så meget til. Wow, der er masser af grillet kylling der. Hvad? Hvordan havner du med grillet kylling der? jeg elsker for sådan en kort hjerneblødning, og så bare lige lade det der. Hvordan lader være med det der? Jeg sad lige og drak vand. Jeg sad lige og drak vand. Sådan her. Nu har jeg Robins overkrop. Det ser så mærkeligt ud. Men jeg som det. Sagt, der er jo virkelig, virkelig mange af hver gang vi sådan er ud til. Hver gang vi sådan er ud. Oh. Wow, jeg blev grillet. Du blev grillet. Jeg blev en grill af den. Vi skal have an i aften. Men jo, som sagt, der er rigtig mange, der spørger om det her, hver gang vi er ude i events og sådan nogle ting. Så det gør bare, at vi bare blev motiveret til at spille Doggame, fordi I ligesom havde spurgt meget om det. Så what? Her er der en. Det er springs. What? Oh my god, jeg ender sig så dumt. Wow, close enough. Jeg kan se, hvordan anden søvn, når den er fanget. Min overkrop. Oh god. Yeah. Du tog decideret min krop, og så tog den på. Har du nogensinde idé omkring, hvor krænkende det er? Hvad? Det er vanddunken. Okay, vej! I don't know! Prøv at se den lille armor, jeg har på! Nå, hvor cute! Din taberæbe! Jeg var i gang med at vise mit armor, så hvor dum er du lige! NOL! Helt på! Skal du have buksevand? Jeg giver dem buksevand nu! Skal du have buksevand? Det er Metal Sonic! Nej! Det er svært at bare hoppe. Oh my god. Ej, hvor er det godt. Ej, det er sådan et spil, jeg spiller. Ej, det er mega hyggeligt. Det spiller vi også rigtig meget sådan uden for YouTube også. Det er rigtig dejligt. Det er mega uhyggeligt. Super. Hvad? Gider du godt lade være? Gider du lade være med det der? Du har lade være med det der. Nå, by the way. Tal jer ud, som det er, at der følger med i kommentarerne. Husk. Du husker også lige at prøve at gætte på, hvem jeg tror, der vinder i løbet af den her video her, fordi det er altid sjovt at sidde og læse af skidt. Og yes. Hvad? Nej, der er spøgelser. Jeg græder også, at Britta, hun klasser så godt i løbet af den her video her. Jeg har slet ikke engang set det der spøgelse der. Nej, jeg lagde heller ikke mærke til det. Jeg er glad for, at der ikke var i nærheden af mig. Lol, lær det. Lær det. Hov, hvad skal du til at sige? Tud lidt mere. Tud lidt mere. Ikke tud, hold ud. Ikke tud, ej! Are you kidding me? Jeg er 100%. Jeg har faktisk en chance for at vinde for en gang i skyld. What is life? What? Hvad? Er det Lucio? Det er en portal gun. Wow, jeg var lige ved at dræbe mig selv der. Ja. Det fik jeg ikke så meget ud af. Hvad? Hvad er det her? AAAAAAAH! Yeah! Det tager mig vand! Ligner bare med glitcher. Ej, jeg elsker simpelthen, at vi er blevet sådan nogle pumpet ender. Bare sådan, det er lang tid siden, vi har spillet. Og så kommer vi tilbage til det her. Wow, det er virkelig meget, Det er godt, jeg finder mods. Det kan ikke engang finde noget. Ja, jeg er glad. Jeg er hvad? Robin, skal du ud og dræbe ham? Wow, aggressiv. Det dræbte ham ikke. Robin, du smed overkroppen. Det er jo lige præcis det der, du ikke skal... Det er Robins yndlingsbane, bananer. Ja, faktisk. Nej!
Jeg græder. Jeg kan lige vide, det rammer sælgingsbanen. Banan. Jeg tror jeg faktisk for første gang i en million år. Hvad? For første gang i en million år, jeg har ikke klaret mig særlig godt. Hvad? Er jeg virkelig på sidste pladsen? Okay, gudslov. What? Åh, oh, lad mig lige nu. Jeg skal alle enderne i baggrunden. Hvad? Bare buff. Det er bare en brystkæse, der er deroppe. Det er en kyldig bryst. Jeg skal lige zoome ind på vores sixpack i stedet. Det er en anden bryst. Anden bryst, det smager mega godt. Så anden bryst, det er mega lækkert. Hvad? Kan du lære det? Wait. Oh, hvad? Det er suicide. Hvad sker? Lasse, han er suicide god. Jeg elsker at råbe. Råbe, jeg begynder med en samme tude over, at han skal til at dø, og så kommer jeg til at bruge en suicide gun. Sådan! Den er godt, Lasse havde det over ham. Jeg kom til at bruge en person, der var rettet ind mod mig selv. Det er en hero gun. Oh god. Det er en hero gun, han havde. Åh, det er sjovt. Så skal jeg få sin egen leje. Åh nej. Hvad er det her? Hvad er det? Det er en sort hul! Robin, hvad er alt det for nogle nederen ting, du har installeret? Vi ved ikke engang, hvad halvdelen af dem de er. Det er lige på hjertet nederen. Hvad sker der bare? Jeg skal bare komme ind i en sort hul. Grim, Robin, du er så grim. Jeg skal rigtig sjovt lade. Hvad sker der sådan i sit eget grin? Wow. Hallo, Virk. Wow. Nej! Det virkede ikke! Søske dog! Undskyld. Nej! Og så lægger bare min pumpede krop bare og hopper og alt muligt. Jeg har også bemærket, nogle kyllingelår vi har. Vi har nogle virkelig... Ej, for det er en kampagne. Er det en Metroid? Det er en Metroid, der sidder bane. Hvordan kan vi lige have kyllingelår på vores hænder? Med vores hænder, der er kyllingelår. Nej! Jeg hader det her. Ups. Jeg kan ikke komme til. Jeg elsker hvordan det er, du har sådan en stor biceps, Robby, med sådan resten af din arm eller hånd, den er bare mega lille. Skal jeg skrive dig med min gamle bøsse? I skipped arm day, I guess. Du skipped arm days? Ja. Det var skipper leg day. Det er ikke arm day, det er arm days. Arm month. Åh, er det? Jo, ja, fordi de der kan skyde igennem døren, det kan min ikke. Jeg hader det her. Oh, det havde faktisk ikke tænkt over. Det havde jeg heller ikke. Okay, det er det ikke en suicide gun. Nej, jeg er død! Vi skal virkelig aflive Sisk nu. Ja. Aflive Ravon. Se, vi står endda på den samme side, fordi vi bare holder sammen nu. Udover at jeg stikker dig. Du skal ikke stikke mig i ryggen. Du må ikke stikke mig i ryggen, brormand. Ej, prøv at se, jeg har fået en gave. Har du en gave? Nej, fint. Hvad? Wow, du ser vild ud, Sisk. Lær det! Calculated! Det der skud der på Robin, det var perfekt. Det var faktisk ret perfekt, det er sådan den den er ikke lige... Oh my god. Puha. Og de har jo... Åh, de kunne bruges én gang. Åh, det er ikke sikkert. Åh, der er spørgsmål! Åh nej! Få væk! Nej! Nej! Jeg kan lade bare kaste den. Fuck, den der! Åh, get fældet! Vi kigger bare! Fældet! Lær dig, Robin. Du bliver dræbt af en spøjelse. Hvad? Prøv jer. Hvad der? Hallo? Hvorfor? Det er så snyd! Robin snyder. Jeg vil ikke være. Nej! Vi nej! Gå bare. Det er en dog amok, altså. Dog amok. Okay, hvordan kommer vi videre herfra? Åh, hvad er skudbanen? Hvad? Min pistol er skadet. Undskyld, jeg tror, min pistol er i stykker. Hov. Hvor er det, vi skal ikke komme videre herfra? Har I kommet til at smide den? Ja. Ja. Det skulle I ikke. Hvorfor sagde du ikke det? Igen, Robin, han har den her tendens til sådan... I stedet for at hjælpe os, så er han bare sådan lidt... Om, vi fortæller dig ikke, hvad jeg... NEJ! Du kommer bare herop. What? Hvad er det, der sker? Det er en holy hand grenade.
Oh, det er fra, det er fra Worms. Der er det fra. Nej, vi skipper den. Den virker ikke. Jeg elsker, hvordan det er, at Robin han som fejler og sådan sådan. Den skipper jeg fejlede ikke! Spøgelse! Spøgelse! Nej! Vi står over! Du er bare ikke i gangen. Jeg elsker, hvordan det er, at de går efter os to, de lidler med Robin. Han har ikke nogen shape. Det synes, det mest fortjener at dø. Hvad var det? Det er sådan en mørm. Så er det den der Bone lavede sådan en mørm. Ja, jeg tror, det var Necronomicon. Kan du passe? Og kan du gå fast? Jeg græder. Jeg har faktisk sko på nu. Kan du gå fast? Nej, jeg kan ikke. Det kan være musikken, desværre. Er det her en fidget spinner? Det er en fidget spinner! Det mener fidget spinner, Selvmord. Kan jeg nakke nogen? Jeg vil så se. Kan jeg nakke den spinner? Okay, nej, lad være! Gå med dig! Det er en fidget spinner! Jeg gider ikke nakke sådan en fidget spinner! Nej. Robin, hold dig væk. Hold da. Hvad gør den? Det er saveren! Er det ikke sådan lidt tydeligt, hvad det er, den gør, Robin? Skader den noget? Sikkert nok, det er fidget spinner! Jeg har ikke så meget med det. Oh my god. Robin, du er så dum til det. Virker den? Prøv lige at røre ved den. Jeg ved ikke, om det gør, om det faktisk skader. Robin, hvad for nogle items? Jeg vidste ikke, der var lave her. Hvad for nogle items i det her spil her skader ikke? Fidget spinner. Går du igen? Lad os aflyses. Hvad? Fuld med en overkropsnud. Jeg tror, at det var større. Jeg elsker simpelthen, at vi er så pumpet. Det er simpelthen så smukt. Så smukt. Puha. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal håndtere det. Kan du godt lide min store fuld med en overkropsnud? Oh! Yeah, kidding me. Jeg elsker de biceps. Det er så godt. Uha. Jeg elsker de biceps. Biceps. Jeg hader alting. Jeg hader de her store overkroppe. Jeg hader pistolerne. Jeg hader Robin. Sjovt, det spiller. Jeg skal lade spille her. Ej. Wow, det er første gang, jeg ikke har set, at det går godt for Lasse. What is life? Det er fordi, det er nogen lortemås, Robin. Han er en sløret. Oh. Jeg hader alting. Jeg elsker de billeder. Ja. Bare brystkasser. Hvad? Jeg fik en nøgle. Hvad kan jeg bruge en nøgle til? Det er nøglen til Samis hjerte. Nå. Jeg tror, jeg har påkaldt et eller andet. Hvad er det? Hvad har du påkaldt? Hvad er det? Det er en julegave. Ikke igen. Could you not? Jeg kunne ikke overleve. Jeg ender næsten med at være sådan survival. Jeg ender sgu dræbe hinanden. Hvad? Hold. Hvad kan du? Den her. Ikke en god bane. Uha. En blå bange. Skyd, søsk! En blå bange. Ja, hvis der var, han kunne komme herover. En blå bange. Jeg kan ikke komme hen til ham på grund af ild. Synes du bliver nødt til at dræbe dig selv? Det var ingen Robin. Reaktion. Jeg kan lide, Robin, at ingen siger noget. Robin, jeg tror ikke, det går op for dig. Vi kommer ikke videre i den her bane her. Hvad? Vi kommer til Shotgun skød på grund af noget lavaen. What? Dum, Robin. Oh my god. Hvordan skulle jeg vide, at det ville gøre det? Dumme. Vi stiller dem om, at det er normalt, at en shotgun går af. Jamen, jeg fortæller dig så mange gange, at du er nødt til at komme tæt på mig, fordi jeg kan ikke komme tæt på dig på en ilden. Og hvad vælger du så at gøre? Du venter bare stadigvæk sådan 1 million milliarder år. Jeg græder, den er ramt. Åh, det er sygt kvimmeri! Hold dig med dig! Hold dig væk! Så hvor er det slemt, pyroman? Yes. Må du ikke? Yes! Opfør dig ordentligt, opfør dig ordentligt. Der er fidget spinner, værsgo! Get spinned! Du snød mig. Svisk snød mig. Fidget spinner er nice. Oh my god. Du snød mig. Det så jeg godt, det der. Jeg kan ikke engang ramme mig, når jeg glemmer, hvad jeg sagde. Hvad? Det er en granat launcher! Så lad mig da en granat launcher!
granatelauncher. Downloader. Sådan der. Jeg er klar. Betyder det en stor bane, siden den downloader? Hvad? Hvad? Vi kan åbne døren. Hvad? Nej, det er suicide gun. Gør det, gør det, gør det, gør det, gør det, gør det, gør det. Det er suicide gun. Ja, det er en suicide gun. How did you know? Det skal vi ikke se. Og her. Værsgo. Nå, ved du hvad det er? Det er en trollbane, ikke? Det meningen er, at man bliver nødt til... Oh my god, vi skal ikke kigge op. Hvad? Ej, hvad? Lad være med at kigge op. Robin, oh my god! Får du baner, Robin? Hvad? Robin, vi skal ikke have de der baner. Kan vi ikke? Jeg kan godt lide, man kan smadre kasserne. Robin, på den, reset den her bane her. Få den med igen. Vi kan bare begå selvmord. Robin, har du nogen som helst idé omkring? Ja, du begår selvmord først. Hvad, jeg får næsten lyst til at begå selvmord bare på grund af den her bane. Robin! Så. Jeg skal ikke være i den her bane. Jeg skal ikke snyde synet af det her. Ej, Jesus. Jeg er så skuffet. Jeg havde højt ting. Det var lige de baner, man ikke skulle se. Hvor kom den bane fra? Det ved jeg ikke. Okay, jeg har downloadet en masse sjove mods. Det er bare totalt upassende. Måske lidt for sjove mods. Det var like, ups. Kom den samme, så ringede. For den rammer jeg ikke, for den rammer jeg ikke, for den rammer jeg ikke. Det er der, hun står som pumpe der. På den. Oh my god, du er psycho. Hvad? Du er psycho. Psycho Doc. Psycho N. Ikke Darkwing Doc, men Psycho Doc. Psycho Doc. Hej. Nej! Jo. Jo. Hvad? Det havde jeg faktisk ikke set komme. Hvad? Psycho N. Jeg skal råbe, han er ligesom manga eller sådan anime. Nani? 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 Det mener du ikke. Du dræbte mig, den der lille mini-lort. Det der lille mini-lort. Du kalder mig ikke en mini-lort. Jeg er ikke død, Svist. Jeg lever stadig. Nej, du lyver. Bevæg dig. Det kan du vist ikke. I dare you. I double dare you. Kom her. Det er bare en prut-lyd. Kan jeg komme op til dig? Jeg fik et chok. Fik et chok. Oh my god. Hvorfor der kunne en lille guns deroppe i toppen? Hvad er det her for en fan? Jeg er så forvirret nu. Skal jeg ikke nyde noget af? Hvad er... Hvad? Nej! Skal jeg mast? Jeg var lige ved at dø. Jeg døde. Dræb hinanden! Dræb hinanden! Jeg prøver at tro mig. Det er så vigtigt. Jeg har en blomst! Åh, I så blomst! Jeg proposer lige til Lasse, okay? Robin, vil du fri til mig? Åh, that's cute! Kom her! Kom her! Kom her! Kom her! Kom her! Vi kan også tage dig som rigtige mænd. Rigtige mænd kaster ikke sten! En sten er værd! Se! Den der lyver kaster med sten! Den der bor i et glashus. Den der bor i et glashus kaster med... Åh nej. NEJ! Jeg kaster med glashus. Og hvad man rejected much? Den der var lige disse Sparta. Åh nej. Nej, hvad er det? Jeg vil ikke mere! Jeg vil ikke mere! Nej, det kan du godt glemme! Jeg kastede en tæt! Hvorfor kan du dræbe mig med den? Hvor er det dårligt? Hvorfor skal jeg dræbe mig? Vil du dø, hvis du fik en tøn i hovedet? Ja. Robin, vi siden, jeg kan lide, at der du sætter sådan et spørgsmålstegn ved, hvor vi leger det her spil her, det er realistisk. Vi er ender på... Hvad? Jeg tror, den prøver at kommunikere. Jeg tror, den prøver at sige et eller andet til mig, men jeg forstår ikke, hvad det er, den siger. Hvad? Gør den overhovedet noget? Hvad? Er det lavet? Jeg tror, den lavede noget sådan lidt lammet der. Hvor sejt. Oh my... Ej, wow. Der er musik. Der er altid musik. Ha! Musik! Se min... Er det ikke sejt? Sami! Hvad? Ilden! Hvilken ild? Der er bare gas. Er det gas? Nej, det er gas. Ilden, prøv så at spille drum and bass. Kan jeg ikke spille musik på trommerne? Hvordan når man gør det? Sådan der. Er ikke sko? Det er Nu
jeg burde lave min egen koncert. Og så til min solo. Søs, prøv lige at tage den store på imens. Søs, tag din store på imens. Søs, tag den store på imens. Hvorfor? Det er sådan dumt, du kommer til at se ud. Oh. Prøv at tage den på, og så prøv at tage den med instrumenterne. Spiller på maven! Jeg vil ikke lave min solo. Lasse var sådan, like, han gider ikke mere musik. Han gider ikke mere, han hader musik i virkeligheden. Jeg hader musik! Hold op, hvor du hader musik. Puha. Jeg hader alle ting. Undskyld, jeg er en mandeand, fyldt med masser af had. En mandeand. Jeg gider ikke se, hvor langt sammen jeg er fremme. Okay. Jeg vil ikke se, hvor langt Robin han er fremme. Ej, lad være. Hvad er det her alternative univers for Robin, han faktisk klarer sig godt for en gang skyld? Det er det. Hvor er det, der er? Nå, nej, men det er fordi, det er, han snyder. Prøv at se, hvor gylden min and egentlig er. Hvad? Hvad har vi opdaget? Robin, hvad er det for nogle underlige... Like... Hvad? Nu kommer der farver på. Okay, jeg er ikke lige de rigtige farver, men Robin, gør kunne... det? Jeg er så forvirret lige. Jeg prøver at slå den der skifter her. Hvordan døde jeg? Hvad? Robin, søs, hvad er det for nogle underlige ting, der er, du har installeret? Ingen af delene giver mening. Hej, det fører! Du blev sikkert ramt. Det er kylling til sidst. Kylling fik protein. Nøf gun. Are you kidding me? Jeg vil ikke mere, jeg går hjem. Du rich quitter. Puha. Ej, det kan... 50 spender selvmord. Jeg callede det, før det var, det skete. Hvad? Jeg er så fedt. 50 spender selvmord. Could you not? Flot arbejde. Så begynder Svisk bare at rappe, bare sådan, no, vand du. så falder vi ned, så skal vi overleve. Tror jeg. Hvad var det? Du lammede os. Den lorte bane. Det er en god bane. Hvad er det for nogle mega nederen baner, du har installeret? Du kan selv være nederen, kan du? Hvad? Jeg er så forvirret lige nu. Du skød Lasse. Hvad er det for nogle nederen baner, du har installeret? Nej, en egyptisk bane. Det ser sjovt ud. Jeg har fået du. Du er Hanzo. Jeg er Hanzo main nu. Nå. Jeg har stået som Hanzo main. Jeg lever virkelig op til min rolle. Jeg hader alting. Det er da fordi jeg er dobbelt selvmord. Så. Nu går det Anna Bananas. Anna Bananas. Eller Anna Bananas. Nej. I don't know. Har vi siddet fast her? Hvordan kommer man? Nu er det glas. Det er ikke lige den rigtige vej at gå, dog, men... Fedt, jeg dræbte mig selv. Nice. Jeg elsker det. Jeg elsker det at spille her. Fucking nice. Hvad er det, du lavede? Det at spille her, det er rigtig sjovt. Jeg elsker det. Mega hul. Jeg elsker det. Wow. Du så ikke noget. Ha! Hvad tror du, det er sad? Døde du af? Det ser da, du bouncer. Bouncer? Åh god, det var... Det var en lille miniception her. Nej. Hvad? Fedt. Prøv at se det her gode design her til en bane, hvor der er dæk, der kommer op her nu. Se et dejligt design. Tid. Døde du af min bump, eller hvad? Kom, var et enkelt... Wow, vi fik en dobler. Double kill. En dobler. Dobler effekten. En dubler. Tør jeg affyre den her? Det skulle jeg måske have undladt. Det skulle jeg måske have undladt. Det var ikke så slemt. Det havde jeg ikke. Det var da ikke så slemt. Nej! Døde du? Nej. Crank. Hvad er det for en gave? Nej, den her. Hvad kaster du med?
Billiardkugler. Robin, hvad er det for nogle nederen ting, du har fundet? Det er ikke noget, du har fundet. Så virkelig bare Robin tuger mig i nødskallet sådan en. Ej, kunne det ikke være sjovt, hvis jeg ville skyde med billiardkugler? Det er da sjovt at skyde billiardkugler. Det er lige hans jam, det der. Jeg er bange for det, der var selvmordspistolen lige i 2 sekunder. Åh, jeg har fundet en skildpadde. Jeg vil have noget shampoo i hovedet. Det er sjovt. Jeg har fået lille skildpadde. Hvordan kommer jeg ud herfra? Det svarer ikke. Det skulle mig bare hjælpe mig. Tak til det. Hvordan skal man komme ud, hvis jeg lander dernede, hvor jeg var? Det er faktisk et godt spørgsmål. Aner ikke. What? What a sheep? Det er faktisk et virkelig godt spørgsmål. Søskedort, hvordan bare sidder du og spiser din egen art? Tak for det, Robin. Hvorfor kommer sådan en blink? Nå ja, der kommer sådan en shine blink. Tak, Robin. Det er virkelig pænt, der er. Rigtig, virkelig pænt, der er. Hvad så, hvis man får bonuspoint, hvis man gør det mange gange nok? Det var sejt. Robin bare lige pludselig fået sådan en million milliarder. Jeg gør den måde, man holder den på. Hva? Nu skal I dø! Nu skal du dø! Jeg kan ikke lige Sami står faktisk til at vinde efterhånden. Jeg ønsker ikke at dø. Sami vinder garanteret nu. I'm good at this. Åh nej. Please sig, jeg vinder. Please sig, jeg vinder. Åh, oh, det var godt. Jeg kan mærke, at jeg ændrer vindergen. LOL! Vandt jeg ikke. Jeg hader det her. Vent, Jake. Har vi haft så mange... Are you serious? Det er ikke nok. Vi spiller videre. Oh my god, hvor er det her grimt! Spiller vi seriøst videre? Klarer vi os så dårligt? What? Sikke en sjov bane, du har downloadet, Robin Madsen! Kan vi ikke lige alle sammen gå ned i kommentarerne og lige komplimentere Robin for hans åh, så gode mods, det han har installeret? Nej, hvor er det her gennemtænkt, Robin? Og sådan, hvorfor ikke? Jeg vil ikke mere, jeg hopper bare ud i afgrunden. Wow, du er bare sådan helt done med det. Du er done in peace. Jeg er så done. Done! I don't want to do this anymore. Jeg havde ikke flere skud. Sammen, jeg havde brugt alle skud. Jeg vil ikke mere. Oh god. Okay. Nej! Ellers tak! Lærte. Hvad? Robin, du overlevede? What? Ja. Hallo? To sekunder, jeg vil lige gøre det samme som Robin. Han brændslukker. Har du vel også spist mig? Ja. Hvor våger jeg spise mig på den måde? Hun, det kaldes kanibalisme. Hun er rigtig, rigtig lækker bisken. Okay. Nej! Lærte. Hvor er du nederen? Undskyld. Ups. Robin, tænker, hvor mange gange har du lige bandet i løbet af den her episode? Jeg tror, der skal sendes orat. Hvad? Hvad er det, jeg har fået? Hvorfor flyver jeg herned? Hvad var det? Weeps. Det er så... Åh, hvor er det sejt! Sammen vil godt kommentere bare The Dark Forces. Lol, et træ, man kan gemme sig i. Jeg har ikke lyst til det her. Jeg ved ikke, hvor jeg selv er! Jeg kan ikke finde mig selv. Jeg kan ikke finde mig selv. Jeg har aldrig tænkt. Jeg kan ikke finde mig selv. Hvor er der flere fjer ude? Igen, lad mig lige bruge lidt tid på at komplementere dit gode valg af bane, Robin. Jeg synes, de fungerer meget godt. Det er altid fyldt med overraskelse. Jeg fik da din gave. Du er så dum. Lol, nærme. Seriøst. Stunner lige før, da du falder ned. Det... Din overkrop, den flyver bare stadigvæk op. Ja. Nej, jeg er død instant. Ew. Nej. Hov, smed du lige med mig? jeg tog lige din overkrop. Hov. Hvad gør de her sko? Hvad? Åh, man kan hoppe på siderne. Fidget spinner sådan, mor. Ups. Jeg kommer til at hoppe ned ved den hel. Det der fidget spinner ligner sådan øje, den er... Hvor er det nogle grimme mods, du har installeret, Robin? Nej, de er nice. Så grimme. De er mega nede. Og hvorfor er der et spøgelse, der hjemsøger mig? Væk med. Jeg vil ikke hjemsøges. Jeg vil heller ikke hjemsøges. Nu hjemsøger den mig. Gå væk. Lad være med at hjemsøge mig.
Vi er bort. Okay, men han er lige skulle at blive hjemsøgt, okay. Hvad? Okay, der er laser overalt, okay? Jeg vil ikke løse den der kasse der. Det er som at få en kasse i hovedet. Lad være med at kaste kasser i hovedet på mig. Okay, den, man kan faktisk ikke blive skadet af kasserne. Jo, man kan! Kan man? Jeg er rimelig sikker på, at hvis du får en kasse lige i hovedet, ja, så dør man. Jeg har lige fået våben. Jo. Hvad? Hvad er det for nogle dårlige mods, du har installeret? Drop dig selv. Hvordan kommer man ud her? Hvordan kommer man ud af sit glas? Du slider. Hvordan fik du et våben? Men hvad? Hallo? Venner? Hvad? Ting ligger herinde i jorden. Nej! Så kan man det her er ondt. Hvad hvis en anden kan svømme? Hvad var det, den gjorde, den der? Du Åh, nej. Samtidig kan vi blive inde omkring, vi skal dræbe Robin. Ja, vi skal så meget dræbe ham. Stolag. Hvordan? Stolag. Igen, der har vi et godt eksempel. Og igen, der har vi et godt eksempel på en af de rigtig gode baner, Robin, han har installeret. Han ikke engang selv ved, hvordan det fungerer. Hvorfor skal jeg vide det? Men hvad tjek det, du downloader før? Det er du bare på den på vores liste. Se, det er en straf. Nu kan du bare stå der og hele tiden svømme. Det er en straf, må jeg sige. I know, right? Okay, hvordan dræber vi hinanden i den her? Udover at dræbe hinanden på stærkt tag, ikke? Åh, nej! Tak for det! Hvad det? Hvad skete der? Det var altså, min skærm blev sort i spids sekunder. Du er så greb, Robin. Så skal jeg i hvert fald i sit S. Jeg elsker den her fact, man ikke engang siger et ord. Jamen, jeg ved det ikke, jeg er ikke banen. Hvad er det, der siger, du ikke kender banen nu? Det kan vi lige. Hvad? Hvordan misser jeg? Seriøst, det er din kæmpe overkrop. Den er mega svær at ramme. Det er mega nice. Det er fordi, jeg er pumpet. Du kan ikke skyde mig. Jeg er pumpet. Okay. Jeg er ikke særlig pumpet mere. Jeg er faktisk blevet helt flot. Jeg er en 2D pixel animation. Hvad? Again? Are you serious? What? Ja, yeah, var det ikke åbenlyst, at Neko 47 kan skulle igennem en dør? Nej. Tak. Høj, det var den anden, jeg var! Jeg var lige ved at tabe der. Kender I det, hvordan man vågner op bare sådan i sin seng, og man glemmer, hvad for en and man er? Meget deep, må jeg sige. Jeg glemmer altid, hvilken and det er, jeg er. Jeg er sådan ikke helt sikker på, hvad for en and jeg er. Hvad for en and er I? En Andrik. Hvad for en slags Pokémon er du? Det er det, der sker, når man går efter den store machine gun. Man dør. Det store stykke sammen. Og i dag, der fandt vi ud af, at det ikke er størrelsen, men det er gørelsen. Flot selv til portale, Robin. Tak. Velkommen til at være glad. Hej, Robin. Gå væk. Nej, men er det sandt? Hvem er nu, der er den gule? Hvem er det, der er grim? Hov, siger du, min and er grim? Du gør faktisk min and ked af det lige nu. Ej, det er ked af. Nå. Hvad nu før? Hvorfor synes du, at jeg... Jeg ved ikke, hvor mange dage du har brugt, men nu synes du, at jeg er der. Undskyld. Jeg gider ikke se det her. Triggered. Jeg gider ikke se det her. Jeg har ikke fået eneste win. Skip. Åh, du har fået et fint rum. Det ser altså så forkert ud. Robin, du er så grim, at du bare skipper det. Sådan, nej, vi skal ikke se Lasse og UV, og vi skal bare skippe det sammen. Vi er tilbage til spillersiden. Jeg tror altså, at det var efter... Jeg tror, det er det for den her episode. Jeg vil nok også sige, det er. Oh god. Ja, det tror jeg helt klart, det er. Guys, vi vil sige super mange tak for det. Hvad? Bare. Guys, vi vil sige... Jeg er så forvirret. Guys, så det fik et æg. Jeg fik også et level. Løg, det æg. Æg hatch? Hvad? Hvad er det for nogle ting, man kan få nu? Æg hatch? Nu er der en lille bolig på en skærm. Åh. Okay, ej, hvor det er noget nyt, der er kommet.
Ja, det er det da også. Nå, i hvert fald, hvis jeg hopper ind i den her video, I har spurgt så meget om Duck Game, og her er det. Vi håber, som sagt, I nød det, så tror jeg ikke, vi har så meget med at sige i den her video, udover at sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Husk at gå ind på Lasses kanal, for der er også en Duck Game, for vi laver altid gode videoer. Yeah. Men ellers, så tror jeg bare, vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med, og ja, bye bye! Bye bye!